Goddag, og velkommen til Harry Tale 2017. Det her blev jeres livoplevelse. Grøn koncert kan pakke sammen, for det her, det blev helt anderledes. Det, hvad I kan få hende i her, det er jo sådan set årets popcorn. Vi kommer til at skal have noget godt at spise, vi skal have noget godt at drikke, og vi skal have et fandens show. Vi kommer til at vinde nogle challenges, fordi vi blev delt op i hus, ligesom i Harry Potter. Men selvfølgelig, først og fremmest, så skal vi have noget magic med indover. For hvad er en Harry Tale 2 uden magic? Og det starter allerede nu. Sin bollervoler. Men det var det vigtige at have så. Det er jo, at hvis I vil være med i Harry Tale 2, så er I nødt til at have noget ordentligt tøj på. Så vi beder jer om at tage en hvid skjorte. Så længe I har den med, så bliver det rigtig godt. Så skal I være klar over, at det er nogle strafpoint med i det her. Det er ikke bare en hvilken som helst popcorn. Det er Harry Tale 2. Hvis I er savn eller hvis I er gaf, så kan det være I ender med at ligne Harry. Og hvem vil ikke det? Eller hvem vil det? Så man det trækker noget her. Ron, kan du ikke lige lukke dør? Lemjario Leviosa! Det går godt. Det er sgu ikke noget, det er færdigt, hvis man fryser det her. Nå, men folkens, jeg ved jo navnet af jer. I er jo så tøste, så I kunne pakke den dør i vandret. Og det skal der selvfølgelig op i plads til. Så vi har jo sørget for at drikke under at spise. Det kommer til at være et medlemskontingent til jer alle sammen. Og det dækker nemlig at spise og magne. Det dækker at drikke til at spise. Og så dækker det brunch. Og nu tænker du brunch, var det ikke kun en popcorn? Nej, det er Harry Tale 2. Harry Tale 2, den er lidt anderledes end alt andet. I kan vinde The Golden Buffalo, og det er noget, hvad I selvfølgelig gerne vil vinde. Hvis I vil være med over det her, så læg I med i nævn og kommentarer, at I er klar. Det bliver den. I får nærmere programmer vi. Og en ting er sikkert, hvis I vil være med, så sender I lige nogle penge med jeres ule. Og hvis det er andet, så tager vi om mobile pay. Men det finder vi så ud af. Vi glæder os. Det bliver så godt det her. Kan I hygge jer? Og nå ja, den sidste ting, var det nok mest vægt af alle, hold op med at grine, det er, at I skal jo se, I skal have at se den første Harry Potter film, inden vi kommer til popcorn. Fordi hvis I vil få nogle af de point, vi kommer til at dele ud, så er I nødt til at vide en lille smil om Harry Potter.